Ej, se hvor du er. Det her, det handler om at tage chancer og gøre noget godt for sig selv. Der er så mange mennesker, der føler, at de er uheldige, der sker aldrig noget særligt, og livet er måske det kedelige, det er ordinært og alt muligt andet. Og ved du hvorfor? Det er fordi, du ikke tager chancer. Ved du hvad? Det handler om at se mulighederne, i stedet for hele tiden at gå og være så skide bange. Altså, for fanden mand, ikke? Altså, folk, undskyld, jeg siger det, er så pessimistiske. Nu er der lige kommet nye tal frem om, at der aldrig har været færre fattige procentvis på kloden. Og så dækker man opslag, og så tuder global warming, og de fattige har det stadig dårligere. Der er jo flere fattige, end der var før. Ja, men ikke fucking procentvis. Ja, med global warming. Ja, men må ikke ingeniøren og så videre. Nå, fuck det, alt det der. Vi er så pisse gode til at se hullerne i osten. Jeg har en god veninde. Hun synes ikke rigtigt, der er sket noget i sit liv. Så sagde hun, ved du hvad, der må komme et eller andet. Så gik hun på toilettet. Hun var konferencier ude på et hotel. Og gik på toilettet, der lå et navnskilt. Hun tog op og kiggede på det og sagde, hende kontakter jeg. Hun anede ikke, hvem det var, hun anede ikke, hvad firmaet var. Så hun ringede bare op til firmaet og sagde, hej, jeg skal snakke med den her person. Hun sagde, ved du hvad, lad være med at lægge røret på. Jeg ved godt, det er vanvittigt, men jeg ved, at vi skal lave noget sammen. Og et halvt år senere, jamen, så havde min veninde en meget succesrig webshop, som den her dame, hun ringede til, rent faktisk, hun var chef i et firma, der lavede noget logistik i forhold til pakker og alt muligt andet. Det var hende, der gav en inspiration, og hun solgte det senere for en helvedes masse penge. Og sådan de mennesker, jeg kender, som kommer videre, de er også arbejdsomme som alt muligt andet. Ja, selvfølgelig, men de tager også bare chancen. Kommer du køre det på din motorcykel? Og lortet går i stykker, så gå ind i det nærmeste hus, ring på og siger, hej, hvor er min motorcykel gået i stykker. Men lad være med kun at tænke på det. Tænk også på, det kan være, at de mennesker er skide interessant at kende. Altså, prøv at lade tilfældighederne råde. Prøv en dag at sige, jeg siger fucking ja til alt, hvad folk overhovedet påstår eller siger til mig. Uanset hvad. Se, hvad der fucking sker. Det kan være, at der sker nogle små dårlige ting. Men ved du hvad, en ting er sikkert, det er, at du bryder dit mønster, og det handler om. Hvis du har et røvsygt liv, og der ikke er meget succes i det, ved du hvad, hvis du fortsætter med at gøre, som du gør, så bliver det stadig røvsygt og dødsygt og elendigt. Prøv at gøre noget modsat, og vi gætter er, at det du plejer at sige, det er, ah, nej, senere, i morgen, bla. Sig nu, sig ja, gør et eller andet, man. Gør noget vildt, prøv på helvede at æde noget ny mad, rejse et eller andet mærkeligt sted hen, uden at have nogen planer. Gør noget for helvede. Gør du det, som du altid har gjort, så får du det lort, du altid har fået. Gør du noget nyt, så er chancen for, at du får noget nyt. Og ja, det kan være endnu værre, men det er sgu da bedre, end at rende rundt og have en røvsygt liv. Right? Kan du have en fantastisk dag, du. Hej.